Hej, vi skal prøve at lave live remix. Jeg har fundet en maskine ude på nettet, der hedder Tony B's Machine. Den lyder sådan her. Thank you. Jeg trykker lige den her. Kan man lige få den til at køre igen, eller hvad? Okay, jeg trykker bare lige på et femtal. Så fik jeg bassen på her. Og den ligger på tonen A. Det er lidt den lampe, I hører i baggrunden, eller det I hører i baggrunden, det er nogle piger, som er i gang med at skrive en tekst til et teaterstykke. Det må vi lige leve med. Vi skal lige have den her reklame væk. Så, nu kan vi se bedre. Jeg har teksten herude, og så kan jeg følge med. Jeg skal bruge tonen E. Den ligger på der. Jeg skal bruge tonen F, den ligger her, og tonen G. Jeg har stortrummen her på Q, og så skal jeg bruge tonen A, og jeg har også en lille tromme, og tonen D og B, og jeg skal bruge tonen F. Jeg følger koret. Her der har vi en melodi, kalder de det for. Den kan man bruge til at lave lidt solo med. Så har vi et Y. Den er til koret, og når de er klar, så kan vi jo svare. Vi skal hele tiden have kontakt med hinanden, kordirigenten og dig, der mixer. Hvis jeg får til og give plads, ikke have de der liggende i toppen, de der, væk med dem, for så kan man ikke høre teksten. Der må gerne bygge lidt op på det store trum på, ikke? Og så bygge ned. Der kom lige noget på her, der ikke skulle have været der. Når I så er klar, så kører I løs. Væk med den her. Den er ikke hemmelig nok. Så kan man sætte den der melodi på igen. Eller hvis man hellere kan lide. Bassen kan selvfølgelig også mixe.
Are you ready? Everybody.